Jamen det at være på Katrines Retreat, det er meget sådan centrerende og energifyldende. Det fylder depoterne med energi, så man kan tage dem med hjem og bliver inspireret også til at lære sådan mere i harmoni med sig selv bagefter. Ja, at være på det her retreat har været fuldstændig fantastisk. At have den her tid, hvor man bare kan blive ved med at være og mærke sig selv, og komme hjem til sig selv, mærke sine sanser, kærligheden, yogaen, maden. Det er helt fantastisk. Hold da op, hvor var det dejligt retreat, du har lavet. Altså virkelig, tak for lækker mad, tak for et kærligt rum, tak for sanselighed og komme ned i kroppen, og tak for dig. Lidt at være her. Og jeg som jo ikke er sådan super yoga-erfaren, det var virkelig en wake-up ting at være her. Fordi jeg følte mig bare fuldstændig holdt og forstået, og det der trygge rum, som Katrine kan lave i det der yogarum, hun formår at lave der, det er bare rart at være i. Så jeg blev bare mega god til det jo. Altså, det er jo fedt. Det er jo en bonus. Når jeg nu kom og egentlig følte mig sådan lidt svag og lidt sådan det der yoga, det synes jeg er lidt anstrengende. Det synes jeg egentlig stadigvæk det er, men det er i hvert fald meget, meget sjovere. Efter en uge på yoga retreat med Katrine, så er jeg fyldt op af taknemmelighed. For jeg har oplevet så meget sanselighed. Jeg har oplevet sanselighed på så mange niveauer. Maden er et eventyr af sig selv. Men ikke kun det, det er også måden, vi bliver guidet på i yogaen. Så blødt, så forstående, så rummeligt. Og alt, altså det her sted, som er et vidunderligt sted at være. Og de folk, der har været her, vi har haft så mange fine snakke om dybe, vigtige ting. Så jeg tager med mig hjem så mange skatte. Tak.